Stor, større, endnu større, størst. Langt, længere, endnu længere, længst. Vokseværk. Positivt. Smerte. Ubehag. Glæde. At vokse gør en skrøbelig. Man bliver større, fylder mere. Til sidst vokser man ikke mere. Alt har en ende. Starten på noget nyt. Bred. Bredere. Endnu bredere. Bredest. Dyb. Dybere. Endnu dybere. Dybest. Vokseværk.